All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, going nowhere. Their tears are filling up their glasses, no expression, no expression. Hide my head, I wanna drown my sorrow. No tomorrow, no tomorrow. And I find it kind of funny, I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very... Ja, hvad skal jeg sige? Overklasse bunderøv, der bor på Østerbro. Choose me. Er du dus med himlens fugle og skovens grønne træer? Forstår du alle hjerter, der banker her og der? Kan du smile til... Hun er virkelig, virkelig, virkelig sød og sjov. Og sej. Og lidt ansvarsfuld. Og hun er alles ven. Hun er i hvert fald min ven. En rød kælk, en guldsmed, en bly for glem mig ej. Et grantræ, en vipstjert, de elsker nemlig dig. Jamen, Stine, hun er skide god til fester. Hun er altid med. Jeg har det skide sjovt. Men der har hun ikke nogen skæg. Og mest vel, du grønne skov, du glade lærker, og gudskelov, at jeg kan mærke alt det der ven med mig. Hun har altid smil på læben, når hun kommer i klassen, og jeg tror simpelthen ikke, hun har nogen dag. Hun er altid med på en ekstra fest og en ekstra øl, og så skal hun bare skabe en god stemning i klassen, og er godt humør. Ja, det er lækkert. I kan jo se, der er jo ingen, der kan undvære mig. Selv ikke, når man tager til Asien. Jeg mødte Stine for 2 måneder siden. Nu kan jeg simpelthen ikke leve uden. Jeg tager hende med mig overalt. Og jeg savner hende i snakken, når jeg vil min side. Hun er bare så sød, betænksom. Og så er hun bare en humørbombe uden læge. Springfyldt med fest og farver. Hun er en sand vinder. Hun er en naturlig del af et hvert team. Og intuition vil bestemt ikke være det samme. Så vil de jo alle sammen være mig. De forguder mig. Men hvem gør ikke også det? Stem på Stine! Ja, nu er det jo ikke mig, der vælger. Men jeg ved godt, hvem jeg har valgt. I skal da vælge mig som vejleder. Det skal I da bare.